Velkommen til. I denne her video der skal vi rense filteret på det her Fluval Flex akvarie på 123 liter. Det er sådan, at filteret er todel, hvilket har nogle fordele, som jeg vil komme ind på i videoen. Og ellers så vil jeg bare vise, hvordan jeg renser filteret. Jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. Til at rense filteret så skal vi bruge et par spande, en slange til at suge vand ud af akvariet, og så en fiskeopsamlingsbøtte. Når vandet skal tilbage i akvariet, så synes jeg, at det er en stor fordel at gøre det på den måde. Så det er ikke fordi, der skal bruges særlig meget, og det her er faktisk stort set altid det, jeg bruger til at skifte vand. Typisk tre spande, men i det her tilfælde skal vi rense filteret, og der tænker jeg altså, at vi klarer os med to. Hvis du ikke allerede abonnerer på YouTube-kanalen, så vil jeg anbefale dig at gøre det, og like også rigtig gerne den her video, såvel som de øvrige videoer her på kanalen. Og du må i øvrigt også rigtig gerne klikke på klokken ved siden af abonner-knappen, så får du en notifikation, når der er en ny video. Men lad os se at komme i gang med at rense filteret. Og hvis du ikke er bekendt med det her akvarie, så er der altså en hel serie af videoer omkring akvariet. Der er en unboxing-video, hvor jeg gennemgår hele akvariet og pakker det ud. Så er der opsætningsvideoer osv. De ligger alle sammen på YouTube-kanalen, og du kan også finde dem inde på hjemmesiden akvarist-tips-inspiration.dk under akvarier og så Fluval Flex 123 liter. Men lad os se at komme i gang med at rense filteret. Spandene står klar hernede, og så åbner vi op til filteret. Jeg flytter lige foderautomaten. Og der løfter jeg simpelthen hele låget på akvariet. Sådan her. Og jeg tænker, at vi starter med det her filter, eller renser det filter, der er her i venstre side. Det er jo sådan, de er todelt. Og jeg vil anbefale, at man nøjes med at rense et af gangen. Det er her. Og så har vi det andet heroppe, bare lige så I kan se det. Der er lidt rejer, der får forvildet sig ind. De skal selvfølgelig være nede i vandet. Men det er sådan, at der er to, og jeg vil helt klart anbefale, at du renser dem et af gangen, og så lader det gå i virkeligheden jo længere tid imellem. Altså hvis du renser dem med en måneds mellemrum, så er det rigtig fint, men hvis du kun renser filteret en gang hver halvår, så lader der gå 3 måneder imellem, så du renser dem skiftevis. Inden jeg løfter det op, så vil jeg lige suge vand ned i spandene, så vi har vand dernede, når vi tager filtermediet op, så det ikke bliver eller ikke kan tørre ud. Og det er bare med hævret, at jeg suger vand op. Det er en god idé ikke at fylde dem helt op med vand, men sørg for, at der lige er lidt plads, så du har lidt fri rum at arbejde i, så at sige. Her i nummer 2 spand fik jeg i virkeligheden nok en anelse for meget vand op. Men så trækker vi filteret op her. Sådan her. Ud med den her. Den skal bare lige skylles. Så lægger jeg den op i akvariet igen. Og denne her nede. Man kan med fordel lige tage det her plastik af også. Det gør det lidt lettere at komme til. Og som I kan se, bliver vandet altså rigtig beskidt meget hurtigt. Og så pumper jeg sådan set bare på filtersvampen under vandet, og det er derfor, det er en rigtig god idé ikke at komme alt for meget vand i spanden. Jeg kom for meget vand i den anden spand, kan jeg godt se nu. Eller det opdagede jeg sådan set med det samme, men det er der ikke noget at gøre ved. Vi ser, om det ikke går. Sådan her får masser af skidt ud af svampen, og så vi gør lige det, at vi øser lidt vand over. Sådan der.
så kan vi bedre komme til. Og det er simpelthen bare for, at det ikke løber over, når jeg stikker svamp og hænder ned i osv. Men at pumpe en masse gange på dem er rigtig fint. Og som I kan se, kunne jeg i virkeligheden sagtens have brugt 3 spande. Det kan faktisk være, at vi skal gøre det, for jeg har en tredje spand stående lige her ved siden af. Sådan her, så finder vi filteret og tager det herover, og jeg forventer også, at den bliver helt vildt beskidt. Er det ikke lige så slemt? Selvom vandet bliver helt brunt, så kan man altså stadig sagtens pumpe en masse på det. Men sørg nu endelig for at bruge akvarievand til at gøre det her. Lad være med at tage hanevand og lad være med at skylde under vandhanen. Det er helt fint bare at bruge akvarievand, eller det er helt klart at foretrække at bruge akvarievand for de gode bakteriers skyld. Og det her bliver helt klart ikke lige så beskidt. Sådan her. Vi kan se her. Og det her lagde jeg bare ned i vandet, så det ikke tørrede ud imens. Så propper vi det ind igen her. Så kan vi sætte den her på igen. Og så sætter vi filteret ned i kammeret her, hvor det hører til. Sådan der. Meget lige til. Så lige til er det. Nu skal vi selvfølgelig have fyldt vand i akvariet igen. Og I kan altså se, at vandet er godt brugt nede i spandene, så det skal jeg lige have hældt ud, og så hælder vi noget frisk vand i. Så hænger vi først lige den her fiskeopsamlingsbøtte, og så kommer der vand i. Så er vi ved at have tilstrækkeligt med vand i. I kan også høre, nu larmer det heller ikke lige så meget. Men den sidste spand her skal selvfølgelig også lige med. Og så her den sidste spand. Vi kommer lige en anelse mere vand i. Og det her er jo et bare tempereret vand, direkte fra vandhanen. Sådan her. Så fik vi renset filteret her på Fluval Flex-akvariet på 123 liter. Eller det vil sige, at vi fik renset halvdelen af filteret, den ene side. For jeg vil kraftigt anbefale dig, at du renser dem en side ad gangen. Og så lader der gå noget tid imellem, så det passer med, at du hver anden gang renser den ene side, hver anden gang den anden side. Og jeg vil tro, siden jeg satte det her op, der renser jeg dem cirka hver anden måned, altså hver anden måned det ene filter, hver anden måned det andet filter, eller den anden side. Og det vil så sige, at der går 4 måneder imellem hver. Og det kan også være, at det er en lille smule mindre, måske 1,5 måned eller sådan noget. Og hvis du så sidste opdatering, så er der kommet væsentligt flere fisk i akvariet, så derfor gør jeg det, eller kommer jeg til at gøre det lidt oftere, så der går måske kun en måned mellem hver side, det vil sige 2 måneder imellem, at hver filter bliver renset. Altså det vil sige, at det kører i 2 måneder, og så bliver det renset med at rense dem med en måneds mellemrum. Fordi på den måde, så bevarer du flest mulige gode bakterier i filteret og i akvariet selvfølgelig. De gode bakterier lever på alle overflader i hele akvariet, og hvis du ikke har set videoen omkring biologien i akvariet, så vil jeg bestemt anbefale dig at gøre det, for der forklarer jeg en masse omkring, hvordan hele biologien i akvariet hænger sammen. Men sørg for, at du udelukkende, og det kan jeg ikke understrege nok, udelukkende bruger akvarievand, når du renser filtermediet. Sørg for, at det ikke tørrer ud undervejs. Og så sørg for, at det vand, du hælder i selvfølgelig bagefter, er tempereret, så det passer med det, der er i akvariet i forvejen. Det er i hvert fald altid det, jeg gør, når jeg skifter vand. Men nu fik vi ligesom skiftet, eller renset, ja vi fik også skiftet vand, men vi fik også renset filteret,
og så skal jeg have renset den anden side om en måned eller noget i den stil, vil jeg tro. Det er klart, at i langt de fleste akvarier, der kan du ikke gøre det på den her måde, der er du nødt til at rense filteret på én gang, fordi det ligesom er et samlet filter, og det er ikke noget problem. Typisk kan man bare være lidt opmærksom på, at der kan gå nogle gode bakterier tabt, når du renser det, og derfor skal man være lidt ekstra opmærksom på vandskift og sådan noget i ugerne efter. Og det er helt klart min oplevelse, at det behøves man ikke at være, når man gør det på den her måde og deler det ud. Så det er en stor fordel ved at have et filter, der er todelt på den her måde. Hvilket i øvrigt virker super fint, synes jeg. Selvfølgelig kan der godt komme lidt, nogle ganske få gubbyyngel, der er kommet ind i filterrummet, og så kan der komme nogle rejer ind, men de kan komme ind nærmest alle vegne, så det er der ikke noget at gøre ved, og de kan i virkeligheden også selv komme ud igen, har jeg en idé om i hvert fald. Men ellers er det bare at tage dem ud igen, når du opdager det. Så super fint, og jeg håber, du har syntes om denne her video. Hvis du har spørgsmål til noget i den her video, så stil dem rigtig gerne i kommentarfeltet på YouTube. Altså lige under YouTube-videoerne, så skal jeg svare på dem så hurtigt som overhovedet muligt. Og ja, jeg håber, du har fået noget af videoen. Har du spørgsmål, så stil dem rigtig gerne. Og like videoen, hvis du har syntes om den. Abonner, hvis du ikke allerede gør det. Mange tak, fordi du så med, og på gensyn i næste video.